Yes, skuffen. Der er fire videoer, der skal ofle. Det er ikke aften endnu, men det er det altså for mig, når det er mørkt. Det er tidlig i aften, 4:15. Der mangler en time af den her. Så vil jeg så videre der. Så er jeg ikke helt færdig nu. Vi skal lige have renset det der badekar. Det skal ikke ligge der natten over. Så det kan gå, jeg har lige spist. Det kan gå begge veje nu. Det kan gå godt, bedre. Ikke godt, men det går bedre. Det næste par måneder med min økonomi. Jeg får betalt mit afdrag her til december. Så kommer igennem december, kommer igennem julen. Får betalt næste gang i januar. Det er så mit plan om at ikke bruge penge på den kaskelit resten af året. Fordi min, jeg skal betale restskat. Jeg har ikke restskat december, men det har jeg så på januar, har jeg 10 gange 1250 eller sådan. Så det skal starte, det stiger så 300. Sidst var det jo lidt under 1000, det er 300 kroner. Min restskat, så du kunne godt tænke mig lige at få 100 kroner mere om måneden. Det er kun faldet 16 kroner nu, mit afdrag. Men der er så også brugt langt over 1500 kroner, så må du løbe renter på hver dag. Så har jeg ikke brugt kaskrediten her i weekenden. Jeg må lige være med at bruge ja, langt flere mange måneder. Få den ned og sådan noget. Så det er ikke helt færdigt, fordi vi skal også have der de der ulækre snaske i mit badekar. Vi skal også de der fire videoer offentligt, det kan vi også gøre nu. Min Mongo madsko. Hvor jeg laver mad. Det er mange videoer om det. Jeg forventer heller ikke folk at tage tid til at se det her. Det er Mongo madsko 13 minutter. Så er jeg 11 minutter så spiser. Så der er det jo næsten en halv time. Og så laver jeg også en på engelsk. Næsten 5 minutter på engelsk. Så det og jeg så har jeg ikke tid til at overskud til. Jeg har ikke overskud til at sende selv. Og så laver jeg lige sådan tak for den uge. Video. På 10 minutter også. Det er jo så nærmest 40 minutter. Og så laver jeg også den her nu. Så jeg blev færdig, sommers blev færdig med de der to åndssvage online-lån, ja. De der 2 gange 1500 kroner, det er jo de penge, jeg bruger nu. Så jeg får min kaskredit, og det er nede. Den går også ned nu. Den er jo faldet 525. Den er faldet, startet 3372. Til nu faldet 16 kroner sidst. Den er faldet 1525 kroner, tror jeg det var. Men fordi min restskat stiger 300 mere om måneden, fra lidt under 1000 til omkring 1250, så det vil kunne meget rart lige at få 100 kroner ekstra til januar. Men mit boligstøtte tror jeg også er stedet 100 kroner, så det ligger der med nedad. Så min boligstøtte er stadig også, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvad det var på sidst. Så er der det der, den dronerblade, den brændte jeg vist af i går. Så skal jeg smitte de der batterier ud også, men det vil jeg lave en anden video om. Så skal vi se, bare frem til torsdag og have min førtidspension, og så få betalt regninger fredag og sådan noget, så jeg kan ikke gå i Netto og Lidl mere. Og hyggekøb på min kasket, det kan jeg gøre det mere. Resten af året, det er næste par måneder. Så skal lige tørre det der ulæg op. Det er nemmere, jeg gør det med køkkenrulle, så skal jeg ikke bruge 20. Så skal jeg ikke stå og rive 20 gange af. Nemmere at bruge den her.
lige tage det der smask af. Hvor stille der er en kan. Og skub det også. Yes. Åh, jeg kan da putte saten op. Så lige tage det her smask af. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Jeg tror, det er slap. Slå mig kælder og slap. Det er støv og hår og gammel hår og slå. Jeg har også vasket tøj, vi bad kan gang og puttet flere mange kilo vaskepulver i. Det er også sådan noget gammel vaskepulver. Jeg tror, det er hår og støv og slå. Og slask og slå og slå. Hvis jeg gør det, så bliver mit badekar blive helt sort. Så kommer til at sidde på oplagskanten. En skyld af. Så det kan gå begge veje de næste 3-4 måneder, så men lad os prøve at holde til min plan, hvor det skal gå godt. Lad os tage den gode mulighed. Der er mit afdrag til min kasketid på 200-300 kroner de næste mange måneder. Kasketid måske 400-500 om måneden. Frem til sommerferien. Så er der sådan lidt penge. Og så YouTube-penge, så er det godt, at vi skulle begynde at gå i byen til forår også. Altså til april måned er det 7 år siden, jeg har drukket en øl. Det er altså rimelig lang tid. Så jeg synes bare, at jeg skulle fortsætte. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal bo henne og sådan. Jeg vil gerne komme lidt videre med at pakke mine ting ned og sådan. Jeg kan også smide nogle flere ting ud. Hvorfor jeg ikke bare smider det ud, det er for eksempel her. Hvorfor jeg ikke bare smider de ting ud her. Der ligger i her, men det var mørkt. Det er sådan en, jeg har gemt. Det er sådan en rustning, jeg fik gratis. Sådan en elgenerator, som ikke virker alligevel. Hvorfor jeg ikke bare skulle smide det ud. Smide det ud, så har jeg kassen her til noget andet. Gennem den der. Så jeg tror måske ikke bare en god idé at få smidt det ud, fordi så har jeg den her kasse til noget andet, der kan være i. Så jeg skal smide alle de der batterier ud. Og den der oplader fik jeg brændt af. Nej, lad os bare betale på fredag, betaler vi der. Og så bruger jeg ikke kasket i den resten af året.
og i januar og februar, fordi så falder den stille og roligt. Nej, få den til at falde ned omkring de 2.000. Få den ned under 2.500 om måneden, så har jeg jo så 350 kroner mere. Få den ned 400 kroner ned til 2.400 i landet. Så har jeg jo 400 kroner der, så kan jeg lige pludselig købe noget for. Så. Lad os lige have en tår cola. Så putte den der mod op i. Så skal bare betalt, have penge torsdag, betalt fredag. Så må jeg se, om jeg skal købe. Jeg lige kopiere noget video, jeg lige se, om jeg skal købe noget allerede næste uge. Jeg skal købe sådan en ekstern harddisk her til 1000 kroner. Jeg skal købe sådan en allerede nu næste uge. Jeg har ikke særlig lyst til det. Så vi har 3 minutter. Så mangler lige den der. Jeg bare tror, vi skal tørre det vandet af. Vi lige tørre det sidste af. Vi skal lige tørre. Altså, bliver ved med at komme op. Det bliver ved med at komme op hele tiden. Så, den her pas. Det er sådan en skridsikker gummimont, som er fandt af brændende. Altså nu er jeg så næsten igennem, vi har betalt, eller betalt det hele her fra november. Det hele blev betalt her i november. Bare gøre det samme igen i december. Sådan. Nej, jeg fik betalt det hele i november. Nu skal bare gøre det samme i december. På min pension torsdag. Betalt regning fredag. Kom igennem weekenden. Og så mandag den 11. så kan jeg nok se, hvor meget YouTube-penge. Og så kommer der YouTube-penge 22. før jul. Så skal jeg sidde klog hele ugen, julen alene. På min førtidspension kommer nok fredag her. Så klart, så skal jeg jo være, jeg skal jo ikke i byen både fredag og lørdag. Og så nytår søndag, så det er klart, det skal jeg altså ikke gøre. Så det er jo lige en farlig periode. Jeg skal også gerne tabe mig, fordi jeg har taget 4 kilo på vægt. Nej, vi skal ikke have førtidspension der fredagen, og så byen i København fredag. Og byen lørdag også. Og så er det nytår søndag. Og så vågner op helt smadret. Mandag. Og så købe en gamercomputer også. Købe en gamercomputer og tømme helt kasket ind. Så det skal vi ikke gøre. Så må vi gøre næste år. Så hvad nu er jeg gået i seng.